Finn. Hej, Kaja. Jamen, jeg har betalt mit medlemskab. Hvad ved I? Om jeg vil være vært? Til Jan, Henrik? Jo, det kan jeg da godt. Hvornår er det? Om en time? Jo, nej, jeg sidder bare derhjemme. Jeg er lige vågnet. Eller, jeg mener, jeg har lige lavet lektier. For helvede. Hej, Jeppe. Jern Henrik. Hvad fanden er det? Nå. Jo, jeg ligger bare lige nede i svømmeren. Og prøv lige svømmer lidt. Om en time. Det kan vi godt sige. Værter. Mest mig, men også dig. Velkommen til Jern Henrik 2014. Nej, jeg synes ikke, du er særlig god til det. Hvad siger du til... Jeg er skidesulten. Ja. Jeg siger lidt mad på vejen i hvert fald. Jo, vi skal også have noget andet tøj på. Altså, jeg var i byen i det her i går. Blow my whistle, baby. Blow my whistle, baby. Let's begin. Vi skal være der om et kvarter. Velkommen til Jern Henrik 2014. Jeg har skoldkopper. Ja, jeg skulle også. Velkommen til Jern Henrik 2014. Der var den. Det smager lort. Let's begin. Bare lige her foran.